En transformer bruges til at transformere spændingen fra f.eks. en stikkontakt til en mobiloplader. En transformer består af 2 spoler og en jernkerne med de 2 spoler sat på hver sin side. Der kommer vekselstrøm ind fra den ene side til den første spole, som også kaldes primærspolen. Vekselstrømmen får småmagneterne i jernkernen til at vende sig igen og igen 100 gange i sekundet, så der dannes et magnetfelt. I den anden spole, sekundærspolen, sker det modsatte. Der opstår induktion, når småmagneterne i jernkernen vender sig og magnetfeltet ændres. Det danner strøm og sender spænding ud i den anden side af transformeren. Man kan justere, hvor stor spændingsforskellen skal være ved antallet af vindinger spolerne har. Forholdet mellem antal vindinger mellem de 2 spoler er det samme som forholdet mellem spændingen, eller antal volt, der kommer ind, og spændingen, der kommer ud. Det vil altså sige, at hvis man har en transformer med 400 vindinger på primærspolen, 200 vindinger på sekundærspolen, og man sender en spænding på 2 volt ind, vil der komme en spænding på ca. 1 volt ud. Man kan ikke udregne i forvejen præcis hvor mange volt der kommer ud, da der er et lille energitab undervejs. Ja, og så skruer du bare ned i. Okay, det var meget tæt på. Jeg prøver lige at... Så det er meget tæt på. Men jeg prøver lige... Sådan her, og så... Det er jo virkelig tæt på en. Jeg tror, jeg sagde så. Det var det ikke, du er ikke Hvad? i hvert fald. Nej, jeg ved ikke, hvad du gør. Der er altid en tape. Jamen, det er det, jeg Der mener. er altid en tape her. Hvis det er, så vil det ikke med. Hvad gjorde du? Jeg gør sådan her. No. Jeg tror ikke, du er med. Nej, du